Jeg har arbejdet sammen med BBT igennem mange år på filtre, som vi i BKI bruger på kaffemaskiner til vandbehandling. Jeg har brugt deres traditionelle hoved igennem mange år, og nu har jeg så fået et nyt hoved, som jeg synes har rigtig, rigtig mange fordele, hvor jeg kan se, at de har lavet en fantastisk god udvikling på det her med tilkobling af de nye fittingssystem. Det gør det betydeligt nemmere for vores teknikere ude i marken at tilslutte hovedet og spare tid. Samtidig har de indbygget deres flosventil, som det gør, at filteret bliver betydeligt nemmere at håndtere i hverdagen.